Endnu en morgen. Jeg vil næsten vende mig til at være alene nu. Der er alligevel gået et stykke tid. Jeg ved ikke, hvor alle folk de er henne. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er her. Selvfølgelig savner jeg min familie. Det her var min morfars værelse. Jeg fandt aldrig ud af, hvad der skete med ham, efter han blev syg. Efter en uges tid begynder man at kede sig. Specielt når man er alene. Åndssvag gris. Jeg husker den første dag, jeg prøvede at køre. Bilen var fyldt med vand, og jeg kan ikke forklare hvorfor. Nogle gange spekulerer jeg bare i dagevis. Jeg er begyndt at prøve nogle nye hobbyer, så jeg kan få tiden til at gå. Jeg aner ikke, hvordan det er sket. Jeg vågnede bare alene en dag. Alle de var bare forsvundet. Nogle gange føles det som om, at jeg ikke er alene. En dag var der bladret stearinlys på mit natbord. Det var ret underligt. Jeg er ikke helt sikker på, hvordan det kan ske. Mit tøj var lagt sammen. Jeg havde brug for noget luft. Jeg gik en tur på legepladsen. Jeg så noget bevæge sig. Det var lige der. Næsten lige foran mig. Der var helt sikkert noget. Og så var det væk. En gang skete det en dag i huset. Det var sløret, men jeg så det. Jeg kunne ikke få det ud af mit hoved. Og så forsvandt den bare. I dag har jeg været alene i 93 dage.
Morfar,